Så kommer jeg lige en ny video, og det her, det bliver en Instagram-video. Fordi jeg har lige fået Instagram, og så vil jeg gerne have, at de skal gå ind og følge den. Og jeg sidder lige og hygger mig med min bedste ven, Allan. Og så får jeg bare hygget rigtig meget med Allan. Og han synes, det er sjovt at ligge herude sammen med mig. Men jeg sidder, så sidder bare for at holde chips og sådan rigtig hyggespiser og sådan. Men okay, min Instagram-navn, det er Jens Peter 6. Og 6, det er ikke... okay, det er ikke 6. Jeg ved godt, hvad I tænker på, når det siger det. Men det er bare tallet 6. Jens Peter 6. Så gå ind og følg den. Hej hej.